april og maj 1942 transport til Nykøbing, betegnelsen AL 1000 mennesker, en overlevede. Betegnelsen AZ 1000 mennesker, en overlevede. Betegnelsen AY 1000 mennesker, ingen overlevede. Maj 1942 transport til Rosen og betegnelsen af X. 1000 mennesker, ingen overlevede. Juni 1942 transport til et ubekendt sted, betegnelsen af K. 1000 mennesker, ingen overlevede. Betegnelsen af I. 1000 mennesker, ingen overlevede. Juli 1942 transport til Valdekrostenet, betegnelsen af X. 1000 mennesker, 2 overlevede. Så det er ikke mig. Altså, Nicolai, det vi viser, det er jo sådan, at de vil have det til at se ud. Ja. Så det, han spikker ind over, det er fandme ikke. September og oktober 1942, transporter af mest gamle mennesker til Valdekrostenet og Treblinka, betegnelsen BO til BX. 19.004 personer, 3 overlevede. Oktober 1942, den første transport til Auschwitz, betegnelsen BY, 1866 mennesker, 28 overlevede. Januar og februar 1943, transport til Auschwitz, betegnelsen CQ til CU, 7.001 personer, 96 årlige. Det er det, der er intet. Det har jeg også tænkt på, at det er intet.